Skabelsesberetning. Du tror måske, at solen blev skabt ved en stor eksplosion. Den, der kaldes det store brag. Men det er ikke sandt. Der var slet ikke noget brag. Jeg ved, hvordan det gik til, for jeg har en bid af historien i en halskæde. Det var dengang alt var mørkt og koldt, og intet fandtes på denne klode, andet end de vinende vinde, hvis ekko man stadig kan høre, lige før søvnen får fat. Isen er kold og sort som aldrig før. Men så kom de forbi. Det var et tilfælde, at de gjorde holdt, for de var faktisk på vej hjem og havde været det de sidste mange årtusinder. Men på vejen for de vild og måtte nødlande for at lytte til stjernerne, der på daværende tidspunkt ikke havde faste baner. De kunne ikke færdes noget sted i universet uden at skabe nyt liv, for de så alle mulighederne virvle rundt i det kaotiske kosmos. De regnede solen ud på den store sorte tavle, vi kalder himlen, og fra jordens midte hentede de en strålende diamant og satte den i gang med nøjagtighedens tal. Den var kæmpemæssig, men de løftede den med tankens kraft. For at jorden skulle holde sin bane om solen, byggede de en magnetreaktor i jordens indre, og sommetider går der hul i jordskorpen, og lidt af brændstoffet sprutter ud som glødende magma. Noget af det brugte de til at forme længslen, det vi kalder månen. For de vidste, at uden længsel var der ingen drivkraft. Og da de første væsener millioner af år senere steg op fra havet, der var smeltet stille og roligt, var det netop på grund af den længsel. De måtte videre, før vi lærte at sige tak, og det var ellers et af de første ord, vi fik. Men af og til kommer de forbi og tjekker, hvordan det går.